Godmorgen. I dag vil jeg kigge lidt nærmere på farvelægning af blade. Jeg har valgt at bruge det her motiv, som er et 3 Scoops fra Surprise Pakke 9. Det vil sige, at det kan altså ikke købes længere, men teknikken kan bruges på alle blade. Og det er Copic farvelægning, så jeg har valgt kun 6 tusser den her gang. 2 til bærene, 4 til bladene. Og det er nogle tusser, hvor at der er meget langt fra den mørkeste til den lyseste. Men det er også det, der gør, at det kommer til at se mega fint ud. At der er den her store kontrast. Så jeg zoomer ind, og så skal jeg nok lige se, om jeg ikke rammer rigtigt der. At det er der, man kan se det bedst. Måske alligevel lidt for meget, sådan der. Og så ser vi lige, om det går. Tusserne kommer til at stå herude løbende. Og så må jeg heller lige tape den fast, så den ikke smutter fra mig undervejs, at jeg forventer den for meget. Så den kommer ud af billedet. Så sætter jeg lige et stykke tape i de her 2 hjørner. Jeg starter med at tage en beslutning om, hvilken del af bladene tipper længst væk fra mig. Og jeg havde faktisk lavet sådan et lille blad her, for at illustrere, hvordan mit blad det skal se ud. Jeg forestiller mig, at mit blad det buer op på midten, som den her, og så buer det ned til hver kant. Men jeg forestiller mig også, at det tipper lidt, så den her kant, den er længere væk end den her. Så der er mest lys på den her, og den her, den bliver sådan den mørkeste, og så er der lys på midten. Så jeg beslutter mig for, at min mørkeste, den kant, der er længst væk, den skal ligge her i bunden, siger jeg. Jeg ved ikke, hvor meget bund der i virkeligheden er. Men den ligger jeg så kanten af dem alle sammen. Og jeg kan se, at jeg har lidt problem med at ramme inden for stregen i dag. Og så kan det gå. Og jeg tror, det bliver fint nok alligevel. Ellers så dækker jeg det til sidst. Jeg snyder jo lidt, og så bruger jeg en hvid pen, hvis jeg rammer for meget udenfor. Og det er også fordi, jeg er nødt til lige at holde øje med, om kameraet, når at der er zoomet så langt ind, om det kan finde ud af at vise det rigtigt. Eller om der bliver en hel masse problemer med zoom, og det betyder, at jeg sidder ret langt væk fra mit motiv, for at kunne se kameraet. Og det er altså noget nemmere at ramme, når man sidder tættere på. Men i hvert fald, i den ene side af alle mine blade, og så selvfølgelig her, hvor at bærene de skygger ind på bladet. Så det gør de også på det her blad jo. Og det gør de på det der blad. Så bliver det her den nederste kant. Og så skal jeg gerne få ramt helt ud. Det der blad skygger på det her. Så det er ligesom det første, jeg gør. Det er at få valgt, hvilken side der skal være den mørkeste. Og så skifter jeg over til min næstmørkeste farve. Og nu tror jeg godt, at jeg kan sætte mig lidt tættere på motivet. Og så udvider jeg ligesom den kant, jeg lige har lavet. Så den bliver lidt bredere. Det gør jeg med dem alle sammen. Og det kan man altså gøre med mange tusser det her, så man får et meget stort farveskift, som blender nemt. Jeg gør det med 5 tusser i en blå version, og det fungerede rigtig fint. Her der bruger jeg kun 4 tusser, og det skal også nok komme til at fungere rigtig fint. Det her det er nogle tusser, der blender nemt. Den her grønne kombination. Det er den samme kombination, jeg bruger til gran, fordi den er sådan god julegrøn. Jeg ser mine evner med at ramme inden for stregen er ikke sådan lige blevet bedre, så den er kommet lidt tættere på motivet. Jeg ved godt, man kan snyde til sidst. Sådan. Så tager jeg min anden lyseste
Og der begynder jeg nu, fordi bladet jo skulle tippe, så der giver jeg det også i modsatte side. Og så finder jeg det her lyseste punkt. Det lader jeg lige stå hvid. Fordi det er der, hvor der skal være plads til den lyseste farve. Så det får altså på modsatte side af bladet. Og så selvfølgelig den kant, jeg lige har lavet, der skal blende sammen med. Sådan der. Ej, hvor det kører. Fik jeg også ramt ind på bæret. Det var altså ikke meningen, fordi de skulle gerne have stået hvide. Eller grålige i hvert fald. Så det må jeg lige have fat i en blendertus. Så jeg ikke kan fjerne. Så er man på modsatte side af bladet. Og plads til den her lyse stribe i midten. Og så vælge tusser, hvor der er langt fra den mørkeste til den lyseste. Det er det, der giver dybden i billedet. Og nu er det så den lyseste. Og det giver jeg resten her. Så det lige blender sammen. Så jeg sørger for at give det okay på overgangen mellem den lyseste og de andre her. Der bliver ikke så meget plads til den lyseste. På det blad og heller ikke på det der. Men jeg kan godt se det. Jeg beklager altså, at jeg rammer så meget udenfor. Jeg ved godt selv hvorfor. Det er fordi det er en immunterapi dag i dag. Altså for sådan noget immunterapi, fordi jeg har leukemi. Og det gør jeg ryster. Så det gør det lidt svært for mig at ramme. Men jeg vil jo gerne gøre det så godt som muligt på de her videoer. Og det bliver så ikke i dag, men teknikken er der. Så i dag bliver det mere teknik, end det bliver fint. Og jeg tror faktisk, nu går jeg over til bærene, og jeg tror faktisk, at med min grå her godt kan fjerne noget af det grønne, jeg fik ud på bæret. Fordi den er så meget lysere. Jeg tror faktisk godt, den kan skubbe det væk. Ligesom en blender ville kunne skubbe det her grønne noget væk i hvert fald. Så tror jeg også, den her vil. Og der vælger jeg på hvert bær, ligesom en halvmåne på med den mørkeste, som er en W2 her. Og lægge til kant sådan en halvmåne. Og så tager jeg min W0, og så får jeg det lige blendet lidt ud, så den ikke står så skarpt, den her halvmåne. Men så stadigvæk er helt hvidt på nogle af dem, eller på dem alle sammen, der er noget, der er helt hvidt. Fordi de skal jo fremstå hvide. Og jeg kunne også have brugt blå, det havde også været rigtig fint. Jeg vil ikke kæmpe med at få de her streger, eller alt det her, jeg har tegnet udenfor. Det vil jeg simpelthen ikke kæmpe med at få fjernet med en blender. Så der tager jeg en jelly roll, og så tegner jeg det lige over. Og der bliver kæmpe arbejde med at gøre det på den her, fordi jeg har gjort det så mange steder. Men er det nu kun 2-3 steder, man har gjort det, så synes jeg, at det kan man altså sagtens. Så det lægger man ikke mærke til. Når den første er klippet ud, så lægger man ikke mærke til, at man har brugt jelly roll til det her. Så det bliver så fint. Men da det jo er så meget, jeg har farvet udenfor her, så tænker jeg ikke, at jeg skal bruge resten af videoen på ligesom at farve det ind. Den her er ved at være brugt op, så den skal sådan lige slås lidt i gang en gang imellem. Så, men det gør jeg, når kameraet er slukket. Så nu zoomer jeg lige ud igen, så man kan se, hvordan den bliver, og hvor meget dybde der er i motivet nu. Fordi der er meget langt fra den mørkeste og til den lyseste.
Så det er mit tip for i dag. Farvelægning af blade. Vælg at lave den ene side mørk, den anden side mellem, og en lyst midt på bladet. Så bliver det simpelthen så fint. Så jeg vil sige tak fordi I kiggede med, og vi ses igen i næste video. Hej!